Bered jer, siger Herren. Der kommer tider, som er værre end det, I har oplevet indtil nu. Der kommer trængsel, også her i dette land. Ja, trængselen er allerede begyndt. Mennesker vil sætte sig op imod hinanden. Børn har ikke den frihed, som de gerne vil have. Og de får ikke lov til at komme til deres forældre og få råd. Derfor har jeg talt til jer flere gange, siger Herren. Og jeg har også i dag talt om, at I må være et folk, som stifter fred. I må være et folk, som hvor min kærlighed kan ses. I må være et folk, som går ud og lænder smerten hos de mennesker, som det går ud over. Derfor lader jeg ikke lokke. Lad jeg ikke lokke til at gøre ting, som strider imod mit ord, siger Herren. Men kom til mig, og jeg vil fylde jer med Helligånden. Jeg skal se, det blev forandret. Når I kommer til mig, så vil jeg også føre dig og min menighed igennem krisen, som kommer.